Fjerde kapitel i Fem uger i ballon. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, besøg LibriVox.org. Fem uger i ballon er Jules Verne. Denne indlæsning er Christoffer Hunsdal. Fjerde kapitel. Opdagelsesrejser i Afrika. Barth Richardson. Overwick, Burton & Speke. Den luftige vej, Dr. Ferguson agtede at følge, var ikke blevet valgt på lykke og fromme. Han havde alvorligt sat sig ind i sagen, og det var ikke uden grund, at han besluttede at stige op på øen Zanzibar, der ligger tæt ved Afrikas østkyst, under 6 grader sydlig bredde, det vil sige 430 geografiske mil syd for ækvator. Fra denne ø var den sidste ekspedition udgået, der afsendtes over de store søer for at opdage Nilens kilder. De undersøgelser, Dr. Ferguson håbede at forbinde med hinanden, var hovedsageligt Dr. Barth fra 1849 samt løjtnanterne Burtons og Speke fra 1858. Dr. Barth var en hamburger, der for sig og sin landsmand Overvik udvirkede tilladelse til at forene sig med englænderen Richardson's ekspedition til Sudan. De gik fra Tunis og Tripoli til Mursuk, hovedstaden i Fasan. Der forlod de den lige linje og gjorde en omvej mod vest hen imod Tchad. Efter at have lidt plyndringer og forfølgelser af enhver art, nåede deres karavane i oktober til den store oase Aspen. Dr. Barth skildes derfor sine ledsagere, gjorde en udflugt til byen Agardes og forenede sig derpå atter med ekspeditionen, der fortsatte rejsen den 12. december. Den nåede provinsen Damagou, hvor de tre rejsende skiltes fra hverandre, i det Barth tog vejen til Kano, hvor han også ankom efter store anstrengelser. Til trods for en heftig feber, forlod han denne by den 20. marts, kun fuldt af en eneste tjener. Hensigten med hans rejse var at opdage Tchadsøen. Efter at have besøgt mange vilde egne, udsat for talrige savn og farer, og efter at have både Richardson og Overvik havde fundet deres grav i det afrikanske land, nåede han endelig til Timbuktu, hvor han måtte tilbringe 8 lange måneder under stadige plagerier af sheiken, dårlig behandling og allehånde elendigheder. Men en kristens nærværelse i byen kunne ikke længere tåles, og fulanerne truede med at belejre den. Doktoren forlod den, da den 17. marts 1854 trak sig tilbage til grænsen, kom til Kano i november, og genså endelig Tripoli i slutningen af august 1855. Det var Barths dristige rejse. Dr. Ferguson optegnede omhyggeligt, at han havde standset under 4 grad nordlig bredde og 17 grad østlig længde. Lad os nu se, hvad løjtnant Burton og Speke tog sig for i det østlige Afrika. De tidligere togter, der var sendt op ad Nilen, havde trods alle anstrengelser aldrig formået at nå til denne flods hemmelige kilder. Siden dette århundredes begyndelse havde næsten hvert år dristige rejsende begivet sig ud på undersøgelser i disse farefulde egne. Men i de 18 århundreder, der var hengået siden Neros sendebud fordom nåede den 9. breddegrad, havde man ikke vundet meget over 300 geografiske mil. I året 1857 udsendtes endelig Burton og Speke, løjtnanter i den bengaliske hær, af det geografiske selskab i London for at undersøge de store afrikanske søer. Den 17. juni forlod de Zanzibar og trængte lige frem mod vest. Efter 4 måneders uhørte lidelser nåede de udplyndrede, og efter at deres drager var slået ihjel, til Kasek, en mødeplads for handlende og karavaner. De befandt sig midt i månelandet og samlede der yderst værdifulde oplysninger om disse egne sæder og skikke. Regering og religion, dyre og planteliv. Derefter styrede de deres vej mod den første af de store søer, Tanganyika, der ligger mellem 3 og 8 grader sydlig bredde. De nåede dertil den 14. februar 1858 og besøgte folkeslagene ved dens bredder, der for størstedelen var kannibaler. De vendte tilbage den 26. maj, kom til Kasse den 20. juni. Medtaget af anstrengelser måtte Burton blive der i flere måneder
mens Speke gjorde en udflugt mod nord på mere end 300 engelske mil til søen Ukave, som han opdagede den 3. august. Men han fik dog ikke mere end begyndelsen af den at se. Han kom tilbage til Cassé den 25. august og begav sig til lige med Burton på rejsen hjemad. Det geografiske selskab i Paris tilkendte dem sin prisbelønning, efter at de var vendt tilbage til England. Dr. Ferguson optegnede nøjagtigt, at de hverken havde overskrevet den 2. grad sydlig bredde eller den 29. grad østlig længde. Sagen drejede sig altså om at forene Burtons og Speaks undersøgelser med Dr. Barts, det vil sige bestemme sig til at gennemrejse en landstrækning på mere end 12 grader. Slut på 4. kapitel. 5. kapitel. Kennedys drømme. Det personlige stedord i flertal. Dicks indvendinger. Hvad der er mellem passerens to spidser. Speke og Grant. Andre opdagere. Dr. Ferguson påskyndede kraftigt forberedelsen til sin rejse. Han ledte selv konstruktionen af sit luftskib, og kunne derved iagttage fuldstændig tavshed om den forandrede metode, som blev fulgt for denne ballons vedkommende. Allerede længe havde han syslet med studiet af det arabiske sprog, sammen med de forskellige mundarter af mandingosproget, og han havde gjort hurtige fremskridt, takket være hans naturlige anlæg for sprog. Imidlertid ved hans ven jægeren ikke et skridt fra hans side. Formodentlig frygtede han for, at doktoren skulle tage flugten uden at sige et ord. Han holdt stadig de mest overbevisende taler fra Samuel Ferguson, men den uforfærdede doktor ville ikke lade sig overbevise. Den stakkels skotte var virkelig at beklage. Han kunne ikke betragte den azurblå himmelvælving uden mørke anelser. Han havde stadig i søvne en svimlende fornemmelse af at blive gynget højt oppe i luften. Og hver nat drømte han, at han faldt ned fra umådelige højder. Vi bør tilføje, at han under disse forfærdelige drømme et par gange trillede ud af sengen. Og det første han gjorde, efter at være kommet på fod igen, var at vise Ferguson en stor bule, som han havde fået i hovedet. Og dette tilføjede han godmodigt, var kun 3 fods højde. Når man får en sådan bule efter et så lille fald, så kan du selv dømme, hvorledes det vil gå på din tur. Men ikke engang denne melankolske appel gjorde noget indtryk på doktoren. Vi kommer ikke til at falde, sagde han. Men hvis vi nu alligevel falder ned, det gør vi ikke. Dette blev sagt så bestemt, at Kennedy ikke havde noget at svare. Hvad der især opirrede Dick, var at doktoren syntes fuldstændig at overse ham. Han betragtede ham som uigenkaldeligt bestemt til at blive hans ledsager i luften. Dette kunne ikke være genstand for nogen form for tvivl. Samuel ødslede på en måde aldeles utåleligt med flertalsformen af første persons stedord. Vi tager afsted. Vi vil være færdige. Og ligeledes med eget stedordet. Vor ballon. Vore forberedelser. Vore opdagelser, vore opstigning, og så videre. Dick var som sagt bestemt på ikke at rejse, men han ville dog undgå at sige sin ven alt for meget imod. Vi bør desuden tilstå, at han, uden at gøre sig selv rede derfor, i al stilhed havde ladet sig sende klæder fra Edinburgh samt sine bedste jagtbøsser. Efter at han en dag havde erkendt, at man, når man var ualmindelig heldig, kunne have udsigt til, som 1 til 1000, at rejsen ville lykkes, lod han som om, han føjede sig efter doktorens ønske. Men for at opsætte sagen, fandt han på en lang række af de mest forskelligartede udflugter. Han stillede atter ekspeditionens nytte under diskussion. Var opdagelsen af Nilens kilder virkelig nødvendig? Ville man derved arbejde for menneskehedens lykke? Ville Afrikas folkeslag blive lykkeligere, når de var blevet civiliserede? Var man i øvrigt sikker på, at civilisation ikke snarere fandtes der, end i Europa? Hvem vidste? Og kunne man i det mindste ikke vente lidt? Afrika ville dog sikkert engang blive genrejst
på en mindre eventyrlig måde. Om en måned, et halvt år, et år, ville der uden tvivl komme en eller anden sådan ekspedition. Men alle disse indvendinger frembragte en virkning aldeles modsat den skotten tilsigtede. Ferguson rystede af utålmodighed. Vil du have, at den ære skal tilfalde nogen anden? Spurgte han. Vil du det have, at jeg skal fornægte hele mit foregående liv? Vi er tilbage for aldeles betydningsløse hindringer, og ved far i nølen vise min erkendelighed for, hvad både den engelske regering og det geografiske selskab i London har gjort for mig. Men, ytrede Kennedy, der var vant til at benytte dette bindeord, ved du ikke, vedblev doktoren, at jeg har konkurrenter? Er du uvidende om, at nye opdagelsesrejsende allerede nærmer sig Afrikas centrum? Ja, men, sagde Kennedy. Hør rigtig på mig, Dick, sagde Ferguson, og fest øjnene på dette kort. Dick adlyd opfordringen med hengivelse i sin skæbne. Følg nu Nilens løb opad, sagde Ferguson. Det gør jeg, svarede skotten. Gå til Gondokoro. Jeg er der allerede. Og Kennedy tænkte på, hvor let en sådan rejse var på kortet. Tag nu den ene spids af denne passer, vedblev doktoren, og stil den på denne by, som selv de dristigste næppe har overskredet. Den står der. Søg så og finde øen Zanzibar ved kysten under 6 grader sydlig bredde. Jeg har den, svarede Kennedy. Følg dens breddegrad lige til Kasse. Det er gjort. Gå nu op ad den 33. længdegrad til begyndelsen af søen Ukurve, hvor løjtnant Speaks dansede. Nu er jeg der, svarede Kennedy. En lille smule længere, og jeg vil være falden i søen. Godt. Ved du, hvad man har grund til at antage, som følge af de oplysninger, man har fået af folkene ved dens bredder? Jeg har ikke nogen anelse derom, svarede Kennedy. Man har grund til at antage, at denne sø, hvis nedre ende, befinder sig under 2 grader 30 sydlig bredde, ligeledes strækker sig 2 og 2,5 grader nord for ækvator. Nej, virkelig? Og fra denne nordlige ende udgår et vanddrag, der nødvendigvis må forene sig med Nilen, hvis det ikke er Nilen selv. Det var mærkværdigt. Sæt nu passerens anden spids på denne ende af søen Ukurve. Det er gjort. Hvor mange grader tæller du mellem disse to spidser? Næppe 2. Og ved du, hvor meget det udgør, Dick? Nej. Det udgør næppe 120 engelske mil, det vil sige næsten ingenting. Næsten ingenting, Samuel. Ved du hvad, der går for sig i dette øjeblik? Nej. Nu vel, så hør, sagde Ferguson. Det geografiske selskab har anset undersøgelsen af denne sø, som Speak så, som yderst vigtig. Under dets auspicier har løjtnant, eller nu kaptajn Speak, forenet sig med kaptajn Grant i den indiske hær og stillet sig i spidsen for en talrig og rigelig understøttet ekspedition, der skal følge søen opad og komme tilbage til Gondokoro. De har fået understøttelse på mere end 5.000 pund, og regeringen i Kap har stillet hottentotsoldater til deres rådighed. De afgik fra Zanzibar i slutningen af oktober 1860. Imidlertid har englænderen John Petherick, konsul i Khartoum, fra udenrigsministeriet modtaget hen ved 700 pund for at udruste et dampskib, forsyne det med tilstrækkelig proviant og begive sig til Gondokoro, hvor det skal afvente kaptajn Speaks karavane og være rede til at forsyne dem med levnedsmidler. Godt udtænkt, sagde Kennedy. Du ser altså, fortsatte Ferguson, at vi har travlt, hvis vi vil deltage i disse opdagelser. Og det er endda ikke alt. Til mens man med sikre skridt træder nærmere mod Nilens kilder, drager andre rejsende tapat fremad mod selve hjertet af Afrika. Til fods, spurgte Kennedy. Til fods, svarede doktoren, uden at bryde sig om stikpillen. Dr. Kopp har i senere trænge frem mod vest langs floden Job, der ligger under ækvator. Baron von Decken har forladt Mombas
og nået bjergene Kenyan og Kilimanjaro og trænger videre frem mod verdensdelens centrum. Og det går alt sammen til fods. Til fods eller på mulæsel. Det er i mine øjne akkurat det samme, svarede Kennedy. Endelig, vedblev doktoren, har den østrigske vicekonsul i Khartoum, von Heutling, nylig udrustet en meget vigtig ekspedition, hvis vigtigste mål er at opsøge dr. Vogel, som i 1853 sendtes til Sudan for at deltage i dr. Barths arbejder. Han forlod Borno i 1856 og besluttede at undersøge det ubekendte land, der strækker sig mellem Tchadsøen og Darfur, men siden har man ikke hørt noget til ham. Brevene, som kom til Alexandria i juni 1860, berettede, at han var blevet dræbt på befaling af kongen i Wadai. Men andre breve fra dr. Hartmann til Vogels fader påstår, ifølge oplysninger fra en felata i Bornu, at han kun skulle holdes tilbage som fange i Wadai, og alt håb således ikke er tabt endnu. En komité har dannet sig under ledelse af hertugen af Sachsen-Coburg-Gotha, ved hvilken min ven Petermann er sekretær, og en national subskription har skaffet midler til at dække omkostningerne ved ekspeditionen, med hvilken mange lærte har forenet sig. Herr von Heuglin afrejste fra Masura i juni måned, og samtidig med, at han opsøger sporene efter dr. Vogel, vil han undersøge hele landet mellem Nilen og Tchad. Det vil sige, forbinde kaptajn Speke og dr. Barths opdagelser med hinanden. Og så har Afrika genvandret fra øst til vest. Men, sagde skotten, men når alt det er så godt ordnet, hvad skal vi så gøre derovre? Dr. Ferguson svarede ikke. Han indskrænkede sig til at trække på skuldrene. Slut på femte kapitel. 5 uger i ballon. Herr Jules Verne.